Jeg har altså en optag. Klar? Nå. Er vi op? Ja. Se hvor hurtigt. Kom nu. Det er fordi, jeg går over på kamera. Prøv at tage på en underlig vinkel. Prøv at kigge bagud. Crash! Den rammer dig. Fuck, er det vildt? Nå, det var mig. Jeg havde meget større end dig. Hvad skete der lige der? Nå, jeg må være liv. Han skal sgu da ned og... Han er jo sgu da efterfra. Fuck, ja. Nej. Nej, Lune har spillet. Ja. Nej, det er så. Han kan sgu da ikke bare... Hvis han tager den her, og jeg... Der kører i bil. Væk. Nej. For dig! Lol. Tag mig en kniv på. Sådan hård. Hvad kører vi så? Så de begge sidder af. Ind i parken, nej. Ja, vi kender den tur. Nej! Fuck nu dig. Han solbriller af. Løb! Lad mig kende det. Løb. Nej! Kunne han ikke klare mig også? Jeg gemmer mig mellem folk. Det er anden kameramand. Hvis han nakker mig nu, ikke også? Hvor? Fuck. Prøv at gå ind i en og se ham løbe efter. Bare sådan lige komme til at... Ham der fætterne med den lækre skjorter og... Han er sådan en hippie-fætter. Nu skal vi bare prøve ind. Ham gangsteren der. Han svæver. Ham der. Hold. Ja, den vil mig. Så er det en hjemløs. Politiet er godt der, ja. Hvornår kommer den hjælp? Hvor er han som tid? Jeg håber, han er god på jobbet, ham der. Nu får vi se. Han er nok ham nu. Fuck, det er en dårlig politimand. Det var bare i hjørnet der. Det er lovligt. Har den Nemo. Hvad fanden er det der? Der kommer han. Hvor slår ham der er fanget nu? Ej, så. Med et svulling. Hvor fanden er jeg stående en credit card fra, han er en færdig. Det var faktisk ikke, jeg var for undskyld for skyld. Jeg skal tænke mig, han skal lige se, om han kan blive væk fra politimanden. Det nakker du ham. Nå, er han ligeglad? Det er han død! Okay. Han død! Det var på dance move, det der. Fuck, du kan være meget værst lige nu. Jeg bliver mega forvirret. Lige spark. Han døde og rullen. Ordentligt. Ew! Hvad? Siger hvad? Hvor lang tid skal vi filme? Nå, det ved jeg ikke. Indtil... Nå, nu er du efter mig, eller?